Ja, det skal vi. Ja. Jeg vil gerne pynte et sødt bord her til påske, så jeg har sådan set kigget på en lille du herovre. Rigtigt. Ja, det skal være grønt. Det er sådan håbets farve og forår og sådan noget. Ja. Du har allerede fundet noget. Ja, det har jeg nemlig, fordi jeg har gået og luret lidt på den her, for den passer godt sådan til påskefarver, ikke? Til gul og... Altså, det er en dejlig tid. Men der er jo også forskel på påsketing, ikke? Fordi der er jo alle mulige sådan nogle sådan lidt naturting med æg, der sådan er puttet ud. Det synes jeg også er meget sødt, ikke? Men jeg kan ikke lide, der var en overgang, hvor man kunne få små udstoppede rigtige kyllinger. Altså, det kunne jeg ligesom ikke klare. Det synes jeg var synd, man havde aflivet kyllinger bare for at udstoppe dem for sjov. Det var jeg imod. Men sådan noget, der er lavet af naturens ting, det synes jeg er fint nok. Men jeg har set nogen herovre. Er det rigtigt? Ja. Er noget herovre? Ja, vi skal bare se. Det er jo et helt par. Ja, det er et helt par. Ja. Jamen, har vi råd til det, Annette? Altså, vi har 1000 kroner, ikke? Ja. Vi skal jo tænke på pengene. Og fik vi nogen på den her du egentlig kostede? Ja, den har jeg set. Den kostede 169. 169. Og skal den har lommeregneren med? Ja, den sidder heroppe. 169. Og så... Det koster 129 stykke. Det er så... Der er vi oppe på... 130, det er... Ja, så det var 300, så er det 430 cirka. Ja. 430, det er jo... Så er der stadigvæk lidt tilbage. Så er der jo også penge tilbage, ikke? Ja, skal vi så ikke snuppe de to? Er det ikke klart? Vi tager de to der også. Ja, jeg synes, de er søde. Skal du bare se, her er også sådan en masse små æg og sådan noget. Det er jo sådan noget til at hænge på grene, det. Ja, de er jo søde, ikke? Så er nogen skal jeg da næsten have. Har du nogensinde skrevet gækkebrev? Ja, det har jeg, og det synes jeg er sjovt. Det gør du måske stadig? Nej, jeg gør det ikke mere. Det er næsten synd, man ikke gør det, men nej, jeg synes ikke, jeg har haft tid. Det er dejligt. Jeg fik lige en kurv her. Bare det sådan en kurv, man får. Men Hilde, hvordan plejer jeres påske? Hvordan plejer jeres påske at være? Ved du hvad, de har været meget forskellige, fordi nogle år har vi besluttet os for, at vi vil tage ud og rejse i påsken. Og nogle år, der har vi simpelthen fejret med familien og vennerne i påsken. Og nogle år har vi været praktiske og malet huset eller sådan noget lignende, hvad man nu kan finde på. Men som regel har vi altid en dag, hvor vi hygger os med stort påskebord. Skal du bare se, den der, det stel samler jeg på. Kan jeg få råd til noget af det? Ja, det kan du da. Så det kan du godt se. Det er jo ret sødt også, fordi det kunne godt være lidt påske sådan. Det kunne godt sådan sige lidt der er lidt fasan værd på, ikke? Hvad er det for noget, det er krus? Det er krus? Ja. Nej, det vil jeg ikke kunne se højden på det herfra. Og kopperne, dem har jeg faktisk også. Ja. Men jeg mangler da en kop. Ja. Så det kunne jeg da selvfølgelig godt tage. Ved du hvad, jeg kunne selvfølgelig købe en lille kurv, og så kunne jeg sætte nogle påskeliljer i. Så kunne du sætte nogle påskeliljer i. Skulle jeg ikke gøre det? Den er jo meget nuttet, den lille her, hva'? Den er altså rigtig fin. Og ved du hvad, så kunne vi jo gå ned og købe nogle påskeliljer. Skal du gøre det? Så kan man sætte sådan en lille potte i med nogle påskeliljer. Skal vi snuppe sådan et par stykker også? Ja. Det må vi hellere gøre. Det tror jeg, vi gør. Skal jeg lige se, hvad de her koster. Jamen, jeg nænder og tørrer mund i dem. Det er næsten sødt. Det koster 20 kroner. Ja, men tror du ikke, vi vil være der, hvis vi tager sådan to også? Sådan to der? Ja, så sådan to der. Så er det lige til dig, Kjeld. Har dig, Kjeld, nogensinde lavet en påske-CD? Nej, det har vi ikke. Nej. Det har vi dog ikke. Nej, vi har slet ikke lavet nogen påskesange. Men er du sådan lidt et hyggemenneske? Ja, jeg kan godt lide at hygge. Ja. Det er dejligt. Ja. Når man er fri til det, så kan det næsten ikke blive hyggeligt nok. Synes du, vi skal købe blomster? Det bestemmer du jo. Skal vi ikke heller købe noget slik? Skal vi gøre det? Skal vi købe lidt chokolade? Okay, så lad os gøre det. Ja, okay, det gør vi også. Ja, det gør vi også.